Og velkommen til. I dag der vil jeg fortælle lidt om et af vores alternative brændselsprodukter, og det er træpillesmuld. Ja, træpillesmuld, det er jo et restprodukt af træpiller, og det opstår jo ved, at vi har en del håndtering med de her træpiller, når vi får det hjem. Så opstår der smuld i pilleren, og for at vores kunder, som køber sigtede træpiller, de ikke får en masse smuld, som I kan se her i med deres piller, jamen så kører vi alle træpillerne gennem en sigte, inden vi får læst på bilerne. Og det gør jo så, at vi står med et nyt produkt, og det er jo så træpillesmuld. Og træpillesmuld, det er sådan et alternativ produkt til jer med lidt større stokeranlæg, og det skal være noget, der kan kapere en lidt mere fast masse. Det er ikke til pillebrænder, det er til stok og fyr. Gerne med noget omrør eller noget snegl i bunden af magasinet. Men træpillesmuld udmærker sig jo ved, at vi har jo et væsentligt billigere produkt end ved træpillerne. Brandværdi ligner jo træpilleren i og med, at det kommer fra træpilleren af. Det er dog ikke komprimeret mere. Men vi har en effektiv brandværdi på 0, ligner 4200 kalorier kilo. Og så har vi en askeprocent på 0,5. Men hvis det er noget, der går frist, så husk, du kan altid gå ind på www.sørensen-biobrændsel og se netop din pris på træpillesmuld leveret i dig. Jeg håber, I tager godt imod videoen, for det var alt, hvad jeg havde for i dag. Tak til jer. Hej.